I sidste uge vedtog Socialudvalget i Odense Kommune besparelser på 27 millioner kroner. Et af punkterne i det kommunale sparekatalog er dyre specialiserede botilbud til personer over 18 år med sociale og psykiske problemer. Odense vil ligesom andre kommuner hente borgere, der i dag modtager støtte rundt om i landet, hjem til kommunens egne tilbud. Det vil betyde mindre støtte og mindre omsorg. Magasinet sætter i dag fokus på de personer, der føler, at økonomien overtrumfer fagligheden. At man vil bytte et botilbud med døgnordning og med kvalificeret personale ud med en såkaldt støtteordning. Altså det finder jeg simpelthen fagligt fuldstændig uforsvarligt. Socialudvalget i Odense Kommune vil spare 4,5 millioner kroner ved at hente borgere med sociale og psykiske problemer hjem til kommunens egne tilbud. Her kan de se frem til færre støttetimer og mindre ansigt-til-ansigt-tid. Det fremgår direkte af Socialudvalgets sparekatalog. En af dem, der er berørt af kommunens nye strategi, er Niels Erik Kjær Larsen. Vores søn er 20 år og bor i Nordjylland på et bosted, der har ekspertise i autisme. Odense Kommune har 20 borgere over 18 år med sociale og psykiske problemer, der i dag modtager støtte på botilbud uden for kommunen. De skal nu tilbage til Odense, hvor de bliver anbragt i egen bolig med støtte, eller på et af kommunens opholdssteder. Men ifølge Peter Thyssen, der er næstformand i Odenses særlige udsatte råd, så råder kommunen ikke over tilbud, der er gode nok til de hjemtagne. Man har jo ikke de her tilbud endnu, og hvis man skal have dem op at stå, så kan man jo håbe på, at kvalitet bliver den samme. Men det vil nok ikke blive, fordi det vil nok blive en slags discount-tilbud på en eller anden måde, for ellers er det nok ikke billigt at tage dem hjem. Og det handler desværre rigtig meget om økonomi her. Og en ekspert i anbringelser advarer mod kun at tænke i kroner og øre. Det er altid betænkeligt, når man ser den slags dokumenter, hvor der kun er begrundet med økonomi og ikke med faglighed. Jeg kan simpelthen ikke se for mig, hvordan de skal takle en hverdag med udgangspunkt hos sig selv. Det bedste ved at bo for sig selv, det er at bestemme selv, og det sværeste det er også at bestemme selv. Altså jeg har brug for en, der er ved mig, kan være medbestemmende. Vi er taget til Herning Kommune for at møde en ung mand, der har prøvet at skifte de faste rammer på et opholdssted ud med nøglen til egen lejlighed og uoverskuelighed. Alt det her papir her, det er noget, jeg skal udfylde og have ting og sager til. Altså, og noget, jeg skal forstå, som jeg ikke forstår. Alt det her. For et par måneder siden var Zachary Manning under opsyn 24 timer i døgnet på et opholdssted for udsatte unge i Favrskov Kommune. Hvis jeg havde problemer, så kunne jeg snakke med mennesker omkring mig, pædagogerne på stedet, der ligesom kunne guide mig i, jamen sådan og sådan her, det synes vi ikke, det synes vi er godt. Det har jeg ligesom ikke her, altså ud over loven. I dag sidder 18-årige Zachary Manning i Hammerum uden for Herning. Det meste af tiden foran fjernsynet. 10 timer om dagen cirka. I februar ønskede han at få sin egen lejlighed, og Herning Kommune valgte at hjemtage ham. Jeg ved godt, at jeg selv har valgt at komme herud i den her lejlighed, men det er noget af det dummeste, jeg nogensinde har gjort. Og jeg tror også, at kommunen ville have sendt mig ud alligevel, selvom jeg ikke har sagt noget. Drømmen om det frie liv i egen bolig blev ikke, som Zachary Manning havde forestillet sig. De lovede mig virkelig, at jeg kunne komme ordentligt i gang. Og jeg ved ikke lige, hvad det er at komme ordentligt i gang, man ligger på en sofa. Altså. I et udskrivningsnotat fra Zachary Mannings tidligere opholdssted fremgår det, at støtten, han skal have efter den 14. maj, vurderer vi skal være massiv for, at Zachys hverdag kan blive stabil. Herning Kommune tilbyder ham i dag 1,5 time med en kontaktperson om ugen. Det lyder fagligt diskutabelt, at man kan have haft en ung, som har været i en døgnforanstaltning, som skal klare sig med 1,5 time om ugen i en lejlighed alene. Vi har talt med Herning Kommune, som afviser, at hjemtagningen af Zachary Manning handler om økonomi, og de forsikrer, at det er fagligt forsvarligt.
Tilbage i Odense frygter Peter Thyssen for de hjemtagne odenseaneres livskvalitet. Og der er nogle mennesker, der har det så skidt eller er så syge, at den kan man ikke spare på, uden at det bliver uværdigt for de mennesker, men også uværdigt for vores samfund og kommunen. Men på Odense Rådhus lover man den fornødne støtte til de hjemtagne. Det er jo ikke sådan, at man fjerner støtten fuldstændig. Man vil jo stadigvæk have støtte og hjælp til de mennesker, som har behov. Ikke? For nogen ikke i samme omfang som hidtil. Der har jo sådan set ikke rigtig været nogen vej udenom. Altså, vi har et underskud, det skal vi dække ind, uanset om man nu kan lide det eller ej. Jeg håber, at vi faktisk kan få lavet nogle alternative tilbud, som vi selv står for i Odense Kommune, som også fagligt vil kunne forsvares, men der er ikke nogen tvivl om, at det er en serviceforringelse. Niels Erik Kjær Larsen forstår godt, at der skal spares, men han frygter for sin søns fremtid. Hvis den udmelding den viser sig at blive udført i praksis, som man siger, så synes jeg, at der er et eller andet, de har misforstået, og jeg er bange for, at omkostningerne, og det er faktisk både de menneskelige omkostninger, som er helt åbenlyse, men måske også nogle følgeomkostninger, vil være sådan ret uoverskuelige.